folkens, vi vil gerne vise jer Terraria på min iPad igen. Der er sikkert rigtig mange af jer, der kender det. Men ja, vi vil gerne bare lige vise jer det. Mm. Og hvis I ikke ved, hvordan man får sådan en mushroom farm her, så skal I bare... I må ikke bruge jordblocks. Nu er de så... I må ikke bruge jordblocks til det der. I skal bruge mudderblocks, og så skal I bare sætte... Altså, hvis I bare bruger mudderblokke, så skal I bare sætte sådan en her, eller flere. Der er mange flere. Så skal I bare sætte sådan en, og så skal I bare vinde. Så får I en mushroom farm, så får I masser af mushrooms, og så, ja. Kan I gøre lidt med det? Ej, det er meget fint. Det er lidt trist. Vi skal til denne til, det ligger et firma i Men hvordan spiller man det? Ja, altså, her går man, og her går man, og her skyder man, og sådan lidt. Altså, ja. Og Så her styrer du din hånd, og sådan, hvor du skal slå hen. Ja. Og her går du. Ja. Og her slår du sådan noget, hvis du har noget tools. Og der, hvordan skifter man til sådan ting? Her. Ups, jamen til spawn overcream. Og så kan I gå herind i jeres inventory. Og så kan I også bygge på den der. Ja, alt muligt. Ja, men jeg skal lige have dræbt overcream. Der er en boss der. Det er overcream. Jo. Og så kan I samle guldhjerter. Men jeg siger, det er ret svært at skaffe guldhjerter. Ja. Så det er ikke bare sådan noget, det er ikke sådan noget nemt noget. Det er noget, man skal bruge meget lang tid på. Og der... Dø! Og jeg har engang haft de bedste vinger i spillet 6 pipe, men jeg gav væk til mine vinger, men så kom der en opdatering, sådan at alle vinger er blevet slettet af dem, fordi vi havde dem på. Altså alle vinger, der var nogen, der havde på, de blev slettet, tror jeg. Ja, så det var det bedste. Klarede du den? Ja. Nej. Men når er den død? Kan man vide det? Det er det boss i hele spillet. Hvad? Det er den anden sværeste boss i hele spillet. Ja. Okay. Nej, hvorfor tog jeg den i stedet for mit Tangbori? Kunne jeg bare bruge den her. Synes du lige nu, du klarer det godt eller dårligt? Det ved jeg ikke. Okay. Men i dag vil vi bare lave en video om, hvordan man viser og spiller og sådan noget. Ja, det ved vi bare. Og en anden dag måske, så kan vi bygge noget, eller? Ja. Jeg kan lige vise jer mit... altså, det hus, som jeg har bygget herhenne på den her bror, det er bare sådan lidt... Nej. Ja, men det her, det er mit flotteste hus. Wow. Så vi lavede sådan en mand. Der var, jeg bruger den normalt til multiplayer, så var der en eller anden... og jeg kan se, at jeg har sat 3, det er bare, hvis der er nogen, der smadrer øjnene. Så rører det lava ud i hans hoved. Men der er jo i hvert fald en, der smadrede ørerne. Så er der mange, der er døde der. Nå. Det er mit flotteste hus. Med vand ind i munden. Det er faktisk rimelig flot. Ja, så kan man lige se. Og det har taget meget lang tid at lave den her teleporter. Jeg er meget... Men så kan I se, der kommer på en god Ali. Jeg har klaret den. Jeg har klaret den ret mange gange. Men Men jeg vil også sige farvel, Brune. I dag var det bare lige, hvordan vi klarede boss og sådan noget. ja, men I skal først finde jern og alt muligt. Jeg siger, at det er meget svært, og I kan også få hacker. Det er lidt en mini-version af Minecraft. Ja, egentlig er det Minecraft, bare med mange flere monstre. Ja, og bosser. alt muligt meget sjovt. Jeg siger, at jeg anbefaler det rigtig meget. Og du kan ikke kun få det på iPad, du kan også få det på computer og PlayStation og Xbox og sådan noget. Men siger du farvel? Farvel, det var bare det, vi ville sige. Og det er sikkert, det er episode 1, bare hvor vi viser, hvordan du spiller og sådan noget. Så farvel. Hej. Hej.